Jeg har lige fået et spørgsmål, og det vil jeg svare på. Hvad er min største drøm? Jeg er racerkører, og min drøm det er at komme til Formel 1. Det er ikke kun bare en eller anden drøm, det er faktisk et mål, jeg har. Der er faktisk to ting, jeg vil med mit liv. Og det ene det er at komme til Formel 1 i 2017. Og det andet, som jeg vil med mit liv, det er at overbevise så mange mennesker som overhovedet muligt om følgende. Umuligt, det er ikke en deklaration, det er en udfordring. Og det er den udfordring, jeg har taget op. Og lige nu gør jeg faktisk noget, jeg aldrig nogensinde har gjort før. Normalt, når jeg stiller mig op og skal tale i 5 minutter, og det har jeg faktisk også her, så har jeg forberedt et manuskript på de 5 minutter, ved ordret, hvad det er, jeg skal sige. Men det er ikke det, jeg har lyst til at sige nu, hvad det er, jeg har forberedt. Fordi jeg har noget på hjertet. En ting er at have en passion for det der. Det er min passion, og jeg er villig til at gøre hvad som helst for at sidde i Formel 1. Jeg er racerkører i dag, skal lige sige, så jeg kører Formel 3. Så det er ikke bare en eller anden utopisk drøm, jeg har. Men jeg har altså også gennemgået nogle ting, som gør, at det burde være fuldstændig umuligt i dag at stå som racerkører. Fordi der skete det for en håndfuld år siden, i mine midt-teenage-år. Og meget ung. Der sker det lige pludselig, at jeg bliver sat på gaden og lever en periode af mit liv som hjemløs. Så kan man sige, tænk at have en drøm om at komme til Formel 1, verdens mest økonomisk krævende sportsgren. Og så leve som hjemløs. Jeg kan roligt sige, at det er en udfordring. Det kræver eddermame, at du tager fat i bollerne og siger, det her, det vil jeg 100%. Og det er eddermame også, hvad jeg har gjort. Jeg har modtaget over 1400 afslag fra mennesker, som siger, at det her aldrig nogensinde vil kunne lykkes for mig. Jeg kommer aldrig nogensinde til at sidde i en Formel 1. Det er 1400, der har sagt. Så sent som i dag, der forsøgte min far at overtale mig til at give op. For jeg mente, prøv at høre, det kommer aldrig til at lykkes det her. Men jeg har det bare sådan, det er svært at lade være med at gå efter Formel 1, når man er så hurtig i en racer, som jeg er. I al beskedenhed. Når man så kigger på sådan et billede her, som det her, som jeg synes er et enormt fascinerende billede, jeg synes, det er bizarrt. Men jeg synes, det er et skide godt billede, fordi det med at være racerkører, nu springer jeg lidt i det, det er, at man er på kanten hele tiden. Du er hele tiden derude, hvor du ikke ved, om det kan briste eller bære. Og det er det, der tænder mig. Det er det, der tænder en gnist i mig. At du hele tiden skal være på kanten. Du skal bremse så sent som muligt. Du kører igennem svingen op til 300 km i timen. Hele tiden. Hele tiden på kanten. Og hvis du dummer dig, så er der altså den konsekvens, som vi så billedet af lige før. Det er det, jeg brænder for. Jeg brænder så meget for det der. Jeg vil det så meget. Jeg spørger nogle gange mennesker, hvor meget vil du dit? Hvor meget vil du din drøm? Hvor meget vil du din passion? Så kommer der alle mulige forskellige svar på det. Når folk så spørger mig, så svarer jeg meget enkelt. Jeg vil det der lige så meget, som jeg vil trække vejret. Og det er derfor, at der ikke er noget, der stopper mig. Det er derfor, jeg bliver ved. Det er derfor, at der kan være flere tusind mennesker, der siger til mig, det kommer aldrig til at lykkes. Det er fuldstændig meget. Fuldstændig meget, hvad alle mulige andre siger. Det vigtigste er, hvad vi tror på her. Det gælder ikke kun mig, det gælder sgu også jer. For jeg er ikke den eneste, der har en drøm. Jeg er ikke den eneste, der har en passion, der vil se i dag. Man skal fandme tro på det. Og så op i røv med, hvad alle andre siger. Om det kan lade sig gøre eller ej. Undskyld mit franske, men det mener jeg sgu. Og det er også det, jeg lever for at bevise igennem det her. For det burde være umuligt at opnå de her ting. Når det er, at man har levet i de livsomstændigheder, som jeg har gjort. Og det er ikke nogen, man kan sige sig selv, det er ikke noget nemt mål at sætte sig at komme til Formel 1. Selvfølgelig er det ikke det, det kan alle regne ud. Men der er bare ikke nogen vej udenom. Det er det, der tæller mig. Og så får jeg svar på det næste spørgsmål. Hvad er det, jeg frygter mest? Nu ved I, hvad min drøm er. Det næste, jeg frygter allermest, eller det næste spørgsmål, det er, hvad jeg frygter. Det, jeg frygter allermest. Og det er det, som de fleste faktisk frygter, det er at finde ud af igennem en undersøgelse. Det er at ligge mit dødsleje på et tidspunkt.
kigge tilbage på mit liv, og så tænke, hvorfor forfulgte jeg ikke den her drøm? Hvorfor forsøgte jeg ikke? Og så er tiden gået.